Hej, velkommen til den her video. I dag tester vi den her. Cola med Tina. Yeah. Sjov og Tina. Ja. Wow, sindssygt. Damn. Wow, Damn. sindssygt. Damn. Ja, den smager godt. Damn. Damn, der var plan. Damn, Jacob. Det er fandme også rigtigt. Damn, Jacob. Der er fucking varmt herinde. Damn. Det er fucking god. Fuck, man, du. Det er det, Jacob. POV, Jacob. Du fucking for cola over det hele. Hej. Ja, det var bare lige en lille pause, fordi at Mads Bjørn jeg griner. Nå, men nu har vi nogle Oreo double cream. Oreo double cream. Hvis du vil cream mere, så pige det lige på. Damn. Tager du en? Vi tager en. Look at this shit. Jeg elsker creme. Jo flere cream, jo mere bedre. Nu er vi tilbage for en lille pause. Jeg har kommet pøse, jeg snæfter så meget. Nå, jeg synes du om de her. Jeg giver Oreo'erne, jeg giver dem. Jeg giver dem her 10 ud af 10. 10 ud af 10. Ja, det er sådan der. Jeg kan godt lide dem her. Der er fucking Hvad synes du så om de der cola der? De er faktisk 100 ud af 10, ligesom. Jeg har aldrig prøvet at smage noget, der smager så godt. Så. Bærer jeg godt. Fuck, mand. Så knækker det også. Vi har bare haft det vildt sjovt med at lave den her video. Så prøv at se det her. Prøv at se det her fyld. Nå, hold nu kæft, Jacob. Velkommen. Airbush. Vi laver lige en lille ad alle sammen. Okay. Jeg prøver at tænke på, at dit hoved var eksploderet, hvis det er det sker. Okay. Hvis du har brug for en dejlig cykelhjelm, der koster mere end 1 milliard kroner, så køb fra Airbus af. Det er German. Jeg tror, det var Safety Tech. Nå, alle sammen, vi ses. Ses. Hvordan er det nu, man gør det der?